Film zu. Ej, fuck. Hvordan skal jeg forklare dem om det emne her? Hvordan skal jeg forklare dem om filmklubben? Hvad laver vi? Hvad fuck laver vi i filmklubben? What the fuck? Hvad fuck skal jeg gøre? Hvad? Hvad? Så roligt. Hvad er der galt? Hvordan skal vi præsentere filmklubben? Martin, vi ser jo bare film. Nå ja.